Og rigtig hjertelig velkommen her til foredragsrækken Kunsten taler til os. Og I 20 startede jo for 14 dage siden, men jeg starter først i dag. Så. Og så skal jeg byde velkommen til Inge Jensen. Tak. Og vi har bare glædet os så meget til de her tre foredrag, du nu har her i RAP. Det har vi, ja. Så. Rigtig hjertelig velkommen til dig, Inge. Tak. Og nu får du ordet. Tak. Kan I høre mig? Ja. Ja. Jeg har også glædet mig. Og specielt fordi det er nogle specielle damer, vi skal arbejde med. Vi starter med Franciska Clausen, og næste gang bliver det Rita Kern Larsen, og så bliver det Else Thorsen. Og det, der er det spændende ved de damer her, det er, at de er sig selv. Men for at kunne forstå dem, og for at kunne følge deres tankegang, så er vi nødt til at smide brillerne. Altså de kulturelle briller, vi er på. Fordi de er oprører alle sammen. Og de ser lidt anderledes på verden, end man gjorde dengang. Og specielt som kvinder er det en enorm styrke, fordi det giver dem nogle muligheder. Kulturens briller, som vi har uden på de normale briller, er jo de briller, som vi egentlig er vokset op med. Som vores opdragelse har givet os på. Som det samfund, vi lever i, har forsynet os med. Altså alle de normer og regler, som er. Og alle de måder at være rigtig på, og gøre det rigtig på, og se rigtig på. Specielt det, man skal se rigtigt. Og det synes de tre damer her ikke, fordi hvis de gør det, så er de faktisk på skideren, som mine børn og børn siger. Fordi så kan de aldrig nogensinde frigøre sig fra de bestemte opfattelser, der er. Specielt den specielle kvindeopfattelse, vi jo har mødt på ved de andre. Fordi hvem er det, som pådutter kvinder en bestemt rolle? Det er kulturens briller. Det er de normer, der er i samfundet. Det er det patriarkalske samfund, som vi jo stadigvæk er en del af, selvom vi er så bevidste. Men, og her kommer så Freud ind i billedet. Hvorfor er det så svært for os at gøre os fri? Og det vil jeg så komme ind på senere. Men jeg vil sige, inden jeg starter, jeg synes, I skal blande jer, når jeg siger noget. I skal ikke bare affinde jer, fordi jeg ved ikke, hvor meget kulturens briller sniger sig ind ved mig. Vel? Og det gør den nok også ved jer, men så kan vi jo diskutere det i hvert fald. Så I skal endelig afbryde og komme med. Jeg vil lige starte med og vise jer en firkant. Nu skal I forestille jer, at det er et bord. Og det bord her, det står i stuen, og nu skal vi have anbragt et fad på det bord her. Og det kan man jo anbringe på forskellige vis. Da jeg startede med at læse kunsthistorie, og vi skulle have metode hos den dygtige Lise Gottfredsen, så gav hun os hver sådan et stykke papir. Så skulle vi tegne det fad, hvor vi ville placere det henne. Og folk tegnede jo sådan lidt forskelligt. Hun samlede det sammen, og så sagde hun, nu kan jeg lige lave en karakteristik af, hvordan I er. De fleste af jer, ja, de tegner selvfølgelig og anbringer fadet midt på bordet. Går sådan, I ved godt, for når man går sådan og strukturerer og ordner hjemme, ikke? Så har man nogle idéer om, hvad der er pænt og hvad der ikke er pænt. Nogen synes, at midten er pæn. Andre anbragte bare et eller andet tilfældigt sted. Men så var der nogen, de anbragte her. Og det var de to anbringelser, hun tog frem. Så sagde hun, ud fra de anbringelser, der kan jeg sige noget om jeres personlighed. De mennesker, der anbringer det midt i, det er de harmonisøgende.
De går hele tiden og ordner og skal have harmoni, og der må ikke være noget overhovedet, der afviger fra den harmoni. Og de mennesker, som så anbringer det sådan lidt forskelligt, de har ikke sans for noget overhovedet. De andre, de få, der anbringer det her, de har sans for det. Det er de dynamiske mennesker. Det er de mennesker, der ønsker forandring, som hele tiden søger forandring. Og de placerer nemlig tingene her, for så sker der noget. Der er dynamik. Og det er der, fordi kraftcentret, det er her. Men kraftcentret i et billede, det er også de fire hjørner. Og kraftcentret i midten, det er det stærkeste. Det ved vi godt, for alle religiøse billeder, alle middelalderbilleder, de er centreret omkring midten. Fordi den verden, de billeder afbilleder, det er den religiøse verden, og den er statisk. Gud er placeret et bestemt sted, og det vil han altid være. De mennesker, der så placerer her, det er dem, der ikke accepterer en harmonisk, rolig, statisk verden. De tror, at verden er dynamisk, og om ikke andet, så skal de nok hjælpe til at gøre den dynamisk. Så på den måde fik hun lavet tre grupper. Nogle, der godt kunne holde op med at læse kunsthistorie, nogle, der var meget harmonisøgende, og så alle de få spændende, der placerede fadet heroppe, og som hele tiden stod og hvor er kraften størst? Ja, det er den jo her. Nå, så skal den lidt længere. Griber cirklen nu fadet? Ah, lidt længere op. Nu er der balance i tilværelsen. Men den skal man lave hele tiden. Og vi andre ved jo godt, med den alder vi har, at den der balance, den kommer ikke bare. Vi er nødt til at finde den. Det sjove, det er, at kompositionsprincipper går ud fra firkanten her, når man underviser i det. Og nu hvor vi skulle snakke om surrealisme, så fandt jeg lige en lille bog frem af Vilhelm Bjerke Petersen, der hedder Symboler i abstrakt kunst. Og den er spændende. Og den er spændende, fordi han jo er surrealist. Og fordi han siger, når man ser på et billede, så er det lige meget, om det forestiller noget. Man kan bygge en verden op med linjer og former, komposition, flader osv. og farver. Alle de der formelle billedelementer, det er nok til at fortælle en historie. Det behøver ikke at være en genkendelig virkelighed. I det øjeblik, det er det, så er det nemlig, vi nemt forfalder til at se virkeligheden gennem normernes briller. Så surrealisterne, de forkastede den genkendelige virkelighed, og så forholdt de sig i stedet til fladen og til alle de formelle elementer, som de arbejdede med. Vi ved jo godt, at farven i sig selv har et udsagn. På mange måder. Blå giver associationer til mange ting, men det kan være en kold farve. Den kan mindskes, så den bliver knap så kold. Og den kan også gøres koldere. Det kom lidt vidt i, ikke? Og den røde farve er varm, og den kan man også gå ind og blande lidt op, så den får en anden. Og man kan stille en anden nuance, og man kan stille farver sammen, så de fortæller hinanden noget og smitter af på hinanden. Og det handler hans lille bog om, og den er fantastisk. Og det han siger, det er, at den kunst, man kalder naturalistisk kunst, den kunst, der ligner noget, det er bare illusionskunst. Det perspektiviske rum, siger han, den modellerede form og den abstrakte kunst arbejder kun med realiteter. Farvernes kulde i modsætning til hinandens varme osv. Linjespillet og komposition osv. Det er de elementer, et billede skal arbejde med alene. Og det arbejder de damer her med. Så derfor tror jeg nok, der kan komme nogle diskussioner, når vi skal til at fortolke dem. Ja.
Vi skal starte med Franciska Clausen. Den udstilling, som har givet inspiration til interessen i dag, er selvfølgelig Kvindernes Surrealisme, som er et samarbejde mellem Gammel Strand og Kunstmuseet i Tønder, og som som sluttede her 2. juni. Så kan man spørge, jamen hvorfor blive ved med at lave de der separate udstillinger med kvinder? Er man ikke med til at sige, at den kvindelige kunst er anderledes end mændenes kunst? Jo, det kan godt være, at man ikke skulle det. Men så længe man kan sige, at museerne køber hovedsageligt mandlig kunst. Udstillinger rundt omkring i Danmark og i Europa og i verden er hovedsageligt med mandlige kunstnere. Altså der er en dominans alle steder af mandlige kunstnere. Så kan det være nødvendigt at pege på de kvaliteter, der er i den kvindelige kunst. Og det er sådan set baggrunden for de udstillinger, der har været om kvindelig kunst. De kvinder, vi beskæftigede os med omkring århundredeskiftet, Anna Ancher, Marie Krøyer, Camille Claudel og senere Paula Modersohn-Becker, der fokuserede vi på de sociale og de kulturelle omstændigheder, som så gjorde, at de var begrænset i deres mulighed for at realisere sig selv som kunstnere. Hverken Anna Ancher, Marie Krøyer eller Camille Claudel undersøgte i deres kunst, hvordan det var at være kvindelig kunstner i et patriarkalt samfund. Det gjorde de faktisk ikke. De tilhørte godt nok avantgarden. De malede det samme, Marie Krøyer, samme stil som manden. Og det er netop karakteristisk for dem, at de forholder sig til den virkelighed, vi kan se. Og eller det, man oplevede, og den virkelighed, man så, det er så den der impressionistiske måde at se på, hvordan lyset rammer virkeligheden, og hvad der så sker. Og senere, hvordan man så oplever det, altså følelsesmæssigt ekspressionistisk. Og fordi allerede med det ekspressionistiske, der bliver man bevidst på, at man jo ser subjektivt. Men det, der sker nu, og derfor er det spændende med de her surrealistiske, det er, at de gør op med den virkelighed, som de andre kvinder omkring århundredeskiftet forholdt sig til. Og i stedet forholder de sig til en virkelighed, der ikke er underlagt normerne. De forsøger at gå bag om de normer, og det bliver en styrke. Fordi efter krigen, der mister man jo troen på, at den menneskelige fornuft egentlig kommer nogen steder. Vi får jo 1. verdenskrig, og vi får siden 2. verdenskrig, og atomtrusler kommer, og man begynder at tvivle på, at mennesket egentlig med sin fornuft kan styre verden. Fordi det går, og vi kan jo sige det samme i dag, det går ikke godt, vel? Og det er jo netop den tankegang, som har medvirket, at vi har fået krige, som man prøver at gøre op med. Og derfor bliver kunsten revolutionær. Man vil prøve at forandre samfundet til det bedre, og det er fornuften, man sætter spørgsmålstegn ved, som jo har styret lige til nu med Brandes, for eksempel, der holdt sine taler, og som man var jo begejstret for dengang i 1870'erne, fordi han da gik ind og gik op imod guldalderens meget idealiserede billede, hvor Brandes sagde, vi ser på virkeligheden i stedet for. Nu opdager man så, at den virkelighed er ikke nok. Det er ikke nok at se på den, der gemmer sig noget bag ved den. Og derfor skal kunsten prøve at forandre samfundet. Og det bliver med surrealismen. Og det ligger allerede i ordet surrealisme. Vi er over det realistiske. Og det man der er jo Freud, der kommer ind i billedet, og Breton, der skriver manifestet for surrealismen. Og det er det budskab, at litteraturen og kunsten skal udtrykke
tankens virkelige funktion uden form for kontrol fra fornuftens side, det vil sige uden de der briller på. Kunst skulle skabes uden indblanding af bevidstheden, og skulle så baseres i stedet på underbevidstheden, på det ubevidste i mennesket. På den måde når man frem til en større og en bedre virkelighed. Og det er jo Freuds model, som I sikkert alle sammen kender, med et over-jeg, et jeg og et under-jeg. Og det, der er jo, hvis man er meget godt opdraget, som jeg har været, så er en pæn pige skal opdrages godt for at blive en pæn pige. Så skal over-jeget fylde meget. Der er nemlig normerne og reglerne for, hvordan man opfører sig. Som min mormor sagde, en pæn pige samler altid benene, når hun sidder på en stol. Fordi man gik jo med kjoler dengang. Og så videre og så videre. I kender det alle sammen, ikke? Og det vil sige, at det er den fornuft, man skal væk fra. Og så skal man ned i underbevidstheden, fordi der ligger, kan man sige, det oprindelige. Der ligger de ønsker og drømme, man egentlig har. Både negativ og positiv, fordi alt det, som jeg, der ligger midt i, jo ikke får lov, fordi jeg trykker og trykker og trykker, det bliver trykt ned i underbevidstheden. Og kommer det derned, så bliver det forvrænget. Og så sker der noget, og så kommer depressionerne i flok. Og det var sådan set det, man ville prøve at komme udenom. Og det var det, kunsten kommer til at handle om. Fordi man mener, at der er også der, fantasien ligger nede i underbevidstheden, og får man først fantasien frem, som er en positiv kraft, så kan man arbejde og komme frem til en mere positiv verden. Og verden vil blive større, fordi trykket forsvinder, og man kan udfolde det, der er menneskeligt. Og det pudsige, det er så, at det, der sker, og det ser vi så på de billeder, der kommer nu i den der udstilling Kvindelige Surrealister, at kvinderne, de tager den verden, der er foran den. Så ødelægger de den, tager alle de forskellige dele ud af den, og så sætter dem sammen, som de vil have den. Det vil sige, at de tager virkelighedens elementer, virkelighedens, men tager dem bare ud af den normale orden, som vi ser i et naturalistisk billede. Og så har de retten til selv at sætte sammen igen. Det vil sige, at de danner deres egen verden, og ved at gøre det, så frigør de sig fra normerne, også fra normerne om, hvordan kvinder skal være, og hvordan kvindelige kunstnere skal være. Det er genialt. Og de er dygtige. Og det vil sige, at de bruger alle de der formelle ting, som Bjerke Petersen taler om. Det bruger de til at danne deres egen kunst og til at frigøre sig fra den der patriarkalske kunst, den der normfyldte kunst. Så er de frie. Det gjorde kvinderne omkring århundredeskiftet ikke. Derfor forblev de fanget i de der kvindeopfattelser, der var. Det gør de her jo ikke. De får på den måde mulighed for at deltage i et oprør, der på dem handler om at gøre sig frie fra de der kønsroller, fra samfundets forventninger til dem og fra en bestemt opfattelse af, hvad seksualitet er. De sætter sig udenfor, og det gør mændene jo også. Ja, det hedder den altså ikke. Jo, jeg har... Det var det billede, jeg ville, men det var jo noget andet, jeg fik. Det billede der, det er Freddis, Wilhelm Freddis, og det hedder ikke Borgerkrigen, som jeg tror nok, jeg har kaldt det lidt senere. Nu skal jeg lige se. Nej, jeg har godt nok ikke skrevet noget på, det er godt nok. Men det hedder Verdenskrigen. Det er et psykofotografisk billede af verdenskrigens faldende. Det er tydeligt, ikke også? Det er den ene måde, man kan bruge
surrealisme på. Det er nemlig to retninger. Den anden er abstrakt, og den her, den er fotografisk. Ikke sådan, at vi kan gå ud og se en naturalistisk gengivelse af det der. Men læg mærke til, det er afbildet på en sådan måde, at det ligner et fotografi. Og det er typisk for den del af surrealismen, at det bliver en illusion af, at det er virkelighed. Samtidig med, så kan I godt se, hvordan huden er pillet af, så vi kommer ind til knoglerne, og ind til musklerne, og ind til kødet. Og hvordan horisonten, den er lagt, og det er typisk, er lagt fuldstændig ned, så vi får en stor himmel. Og jorden revner, den er ikke særlig frugtbar. Det er en skildring af det borgerlige samfund, som Freddy ser det. Og for at gøre det realistisk, så laver han den der psykofotografiske realisme. Han lavede også andre ting, og han var jo ikke særlig populær. Og nogle af de billeder, han lavede, blandt andet en skulptur, hvor der sådan en penis, der sidder hen på kvindeansigt, det blev beslaglagt. Og, man risikerer jo noget. Det der, det er så Miró. Og han arbejder så med den anden form, den mere abstrakte form for surrealisme. Og det, han arbejder med der, det er automattegningen. Jeg ved ikke, om I kender det eller har prøvet det. Og det er en del af surrealismen, der gør det. Fordi ved at bruge hånden og ved bare at lade den køre, så har man forbindelsen med underbevidstheden. Man har ikke hjernen med. Så de to former for surrealisme er det. Nu har jeg godt nok valgt to mænd, fordi jeg synes ikke, jeg vil sætte mændene helt udenfor. Men også fordi det er to kendte billeder. Og det billede af Freddy, det hænger faktisk nede på Silkeborg Museum og er et af hovedværkerne dernede, og det er et godt billede. Ikke? Så selvom han er mand, så får han lige lov. Og det surrealisterne, både kvinder og mænd, de er så brugt som arbejdsredskaber. Det var så automattegningen, det der med at slippe hovedet fri og bare lade hånden løbe. Hurtigskrivningen, hvis man var en skribent, hvis man var forfatter. Og collagen, hvis man ville, hvor man tager forskellige dele af virkeligheden og sætter sammen for sig selv, så man laver en ny verden. Og det er faktisk ret interessant, fordi jeg er dansklærer også, og når jeg har elever, eller har havde elever, som ikke var gode til at skrive, og som havde en skriveblokering, eller som havde så meget kritik, selvkritik, at de sagde, jamen jeg duer ikke til det, jeg kan ikke skrive stil, og jeg kan ikke. Så var der bare at sige, pjat, sæt dig ned, tag en blyant, og begynd at skrive. Det lyder ikke godt i starten, og ser ikke godt ud. Så slår du hovedet fra, og så skriver du bare, og du skriver, og du skriver. Og jeg gør det samme, når jeg skal skrive et eller andet. Jeg starter, og så synes jeg ikke, at det ser særlig godt ud. Inden jeg ser mig om, har jeg skrevet flere sider. Når jeg så læser det, så tænker jeg, wow, har du tænkt det? Fordi min bevidsthed styrer ikke, men jeg kommer faktisk frem til ind til det, jeg egentlig mener, uden at jeg ved det. Så det bruger man i skriveprocessen og kalder hurtigskrivning. Og det er en måde at sætte unge mennesker i gang med, og man er sikker på, at de kan lære at skrive på den måde. Det er, altså, hvis man er usikker på et eller andet, og på samme måde, hvis man skal ind, og man har det dårligt, det sker jo nogle gange, man har det, og vil prøve at finde ud af, hvor er jeg, hvad er der egentlig galt her, ikke? Og så begynder man, og så lyder det jo rigtig dumt, det er godt, der er ikke nogen, der læser det i starten, ikke også, når man skriver, hvad man har oplevet, og hvordan man synes om det. Men bliver man ved, og det skal gå hurtigt, man må ikke stoppe, og skrive, og skrive, og skrive, og skrive, inden man ser sig om, han skrevet mange sider. Når man læser det igennem, så siger man, ja, det er derfor. Det er sørme rigtigt. Og det er egentlig fantastisk, ikke? Men det er en metode til at komme uden om den censurerede bevidsthed. Fordi man censurerer jo sig selv hele tiden, ikke? Der er nogle tanker, man ikke tillader.
Der er nogle holdninger, man ikke tillader, man har. Men de kommer altså frem på den måde. Og når man får dem op i lyset, for sig selv selvfølgelig, det viser man jo ikke til andre, så bliver man klogere. Og hvis man gemmer det, så når en overrække, og det kan I godt høre, jeg gør, og så går tilbage og læser, ja, så bliver man overrasket over, at man er to personer, ikke? Man bliver klarere og klarere i mailet på den måde, man skriver. På samme måde, når man laver billeder. Så ja, det har jeg vist været inde på. At man kan på den måde, altså det er jo også en slags surrealisme at gøre det for sig selv, ikke? Der kommer man, opdager man sin egen identitet, hvem man egentlig er. Og den prøver man jo i det daglige, så har man jo en anden opfattelse af sig selv, ikke? Eller så prøver man udadtil og vise, at man er en anden, der har styr på tingene selvfølgelig. Det er jo det, man skal i dag. Men man bliver altså klogere ved at gå den vej og finde ud af, hvem man egentlig er selv. Og det, de så gør, det er jo, at de bruger en hel masse også symboler, der refererer til kvinden, og som de så bruger i deres billeder. Collagen, eller montagen, bliver så en fællesnævner, fordi der er jo ikke bare på det tidspunkt surrealismen. Der er også kubismen, hvor man bygger op i kuber. Der er konstruktivismen, hvor man tager elementer og sætter sammen konstruktivt. Og så er der futurisme, som, og dadaisme, som minder meget om det, men som har et indhold, der er mere genkendeligt. Og så er der surrealismen. Og alt sammen er fordi, man har en idé om, at verden skal blive bedre. Og det vil sige, at de billeder, vi kommer til at arbejde med, de er fragmenterede. De hænger ikke sammen. De er plukket og sat sammen. Og det er den måde, de er sat sammen på, der bliver interessant at snakke om. For det kan da godt være, at I ikke er enige med mig, fordi der står vi jo og ser på det, og har måske forskellige opfattelser af nogle ting, og jeg ved ikke, hvem der har den rigtige vel. Det er også lige meget. Det er bevidstgørende at se på det. Og det vil sige, at der ligger i det et oprør, fordi man konstruerer sin egen verden. Og den oprør, det går så mod borgerskabets, ja, det vil være for slidt ord, det der, men det etablerede struktur og den lydighed, der ligger i, at det er bestemte normer, man, som min mormor med de samlede ben dengang. Her har vi så Franziska Clausen. Og det, jeg synes, der er mærkeligt, jeg har undervist i 40 år i billedkunst i gymnasiet. Jeg har aldrig undervist i Franziska Clausen. Jeg har aldrig undervist i de kvinder her. De står ikke i kunstbøgerne. I historiebogen om Danmarks billedkunst er de ikke med. Men i dag, på grund af de der udstillinger, så er de bare, så man opdaget, hvilke kvaliteter de har. Det er fantastisk, ikke? Altså, jeg havde det mærkeligt med det. For nogle år siden fik jeg øje på dem, men ikke da jeg underviste. Jeg har ikke brugt dem i undervisningen, fordi der jo ikke var bøger om dem dengang. Ja, jeg beklager, at vi skal have det billede af hende her, fordi der er mange andre. Men man har jo lavet det sådan, at det næsten ikke er til at kopiere. Når man kopierer og sætter det over, så går billedet i stykker. Det gør de fleste i dag, fordi man skal betale for det. Det er smart.